Det, der sker, når stressresponset bliver sat i gang, det er for det første, at vi har en oplevelse af, at vi er under pres. Og den oplevelse, den kommer, fordi vi, det kan være, fordi vi oplever noget, som er truende, simpelthen noget, som er ubehageligt. Den oplevelse kan også komme, fordi at vi tænker på noget ubehageligt. Eller den kan komme på grund af det her evolutionære med, at hjernen den reagerer basalt set, hver gang der er noget, der er uforudsigeligt. Under de her omstændigheder, hvor man oplever at være under pres, så bliver der sendt signal fra hjernen, især fra amygdala, som er ligesom hjernens alarmcentral, hen til hypotalamus, som aktiverer HPA-aksen og det autonome nervesystem. De sender nogle stresshormoner ud. Det er adrenalin og noradrenalin og kortisol, som inducerer en lang række ændringer i hele kroppen. Den logiske forklaring på, at alt det er aktiveret hos os, det er, at stress det er et adaptivt respons. Det vil sige, det er en adfærd, som er fordelagtig for kroppen, og den er blevet indkodet i kroppen gennem 100.000 avis af år, med det formål at kunne redde os fra reelle farer. Vi bliver ikke spurgt, altså vores fornuft bliver ikke spurgt. Det kører sådan rigtig meget automatisk. Så på den måde er det godt, hvis vi skal til eksamen, at vi får mere blod til hjernen, og sanserne bliver skærpet. Vi husker bedre, vi indkoder det, vi oplever bedre, når vi er stresset, som udgangspunkt. Okay, så det er sådan en klassisk graf, som illustrerer sammenhængen mellem stress og performance. Og så har vi et lavt stressniveau. Det er ikke godt at have et lavt stressniveau, altså. Man skal have en vis niveau af arousal. Og så stiger performance ind til et punkt, hvor det begynder at gå ned igen, når stressniveauet bliver for højt. På sigt, der vender det sig så, hvis vi er for stresset i for lang tid, så får vi de modsatte effekter. Vi får svært ved at huske. Vi får svært ved at koncentrere os. Og på endnu længere sigt, så kan det give symptomer på angst og depression. De oplevelser, vi har nede fra kroppen normalt, når vi har et stressrespons, det kan være, at vi bliver anspændte, eller hjertet banker, vi får sommerfugle i maven. Det er egentlig ikke symptomer, det er normale kropslige sensationer, som egentlig bare er tegn på, at kroppen yder sit bedste. Når vi taler om symptomer, så er vi lidt derover, hvor det måske har varet for længe, altså hvor der kommer nogle fornemmelser fra kroppen, hvor det er ved at komme over i nogle mere skadelige effekter. De kan opleve i deres sind, at de har svært ved at koncentrere sig, svært ved at huske, dårlig søvnkvalitet. En konsekvens af langtidsstress, det er inflammation. Og så er hjernen. Inflammation er også linket netop til depression. Jeg tænker, at man kan sige hvad som helst, som ligesom giver hjernen en pause fra, at den tror, der er fare på færre. Hvad som helst, der gør det muligt for dig at abstrahere. Altså at tage en pause fra alle de der alarmerende tanker. Så det, som jeg alle sammen gør normalt, er vel at gå en tur i naturen, eller tage på fisketur, eller dyrke motion, eller... Hvis det er, at stress har kørt i længere tid, så kan det være, at der ligesom skal nogle mere målrettede indsatser til at komme ud af stressen, eller hvor man skal lære kroppen ligesom at finde tilbage til en tilstand af hvile og ro. Og her tænker jeg især på yoga og meditation, som er det, der ligger mest evidens på.